Okay. Nu har jeg taget den her 5-5 ud, fordi jeg vil også vise den avancerede eller svære metode til at lave sine kanter med. Okay. Den her hedder free slicing. Og det man gør, det er, at modsat begynderne, så gør vi ikke sådan her igen. Vi kører videre. Og måden vi gør det på, det er, at vi laver vores kanter på den på E-aksen. Og så først så fylder vi de her fire ud. Så gør vi sådan her. Så fylder vi de her fire ud. Og så på de her, der laver vi begyndermetoden. Okay, så vi ser, her er en blok. Og den. Og der er den brik, der skal vide. Lige derovre. Så vi kan sætte den over der. Så vi laver sådan en her. Tænd op, ind og ned. Okay, så nu skal vi bare finde nogle andre, der hurtigt lige kan blive lavet. For eksempel, jeg kan se den der. Der mangler kun én. Okay, så den, og den skal være her. Så vi kan ikke bare lige tage den her op, sætte i og ned igen. Fordi så vil den være hernede. I stedet, så kan vi sætte den over. Sådan herover. Og så kan vi tage dem over fra den her vinkel af. Sådan op, sådan ned, sådan der. Og nu er den oppe i den højde, så vi kan lige skære den over der. Og sætte den op på toppen. Vi kan kæmpe den over hurtigt. Sæt op på toppen, ned. Og den fortæller om blå. Og den anden blå, den er lige der. Så der, så har vi lavet dem her. Så vi kan sætte op og tage dem tilfældig ned. Og sådan fortsætter man faktisk bare med at lave sine kanter. Men man kan ikke bare lige bringe dem ned her, fordi hvis man gør det, så vil man ødelægge de her i nogle andre skær. Så vi skal sørge for hele tiden at holde dem, så linjerne er vandrette. Okay, og her er der to orange. Orange, sort, orange, sort. Den er de der. Så vi sætter ned ind i. Og det er det samme trick, vi gjorde, da der kun var én tilbage. Skubber dem her ud, tager dem her ind. Og så tilbage. Okay. Så nu vender vi den op, så vi gør det på den her side. Okay. Her. Der er noget hul, der bliver lavet der. Og en blok lige her. Faktisk, når man har dem sådan her, så det er ens, forskellige ens. Sådan så de her to, de ens. På alle sider. Så skal man ikke lave den her, hvor man flipper der. Så kan man faktisk bare gøre sådan her. Drej mor her, fordi så ser den nøjagtigt det samme ud. Se. Og nu er den herovre, så vi kan lige skære over her. Men hvis den ser sådan her ud, så vil det ikke kunne gøre det, for så vil den ikke se ens ud. Okay, og vi kan skære over sådan der, sådan der, sådan der. Okay. Okay, så vi kan skære den der derovre. Så vi den op sådan der. Og nu har vi lavet ikke alt på tomme runde. Det var lige, hvad jeg tror, vi havde. Jeg skal lige sige, pas på, at jeg ikke mumler for meget. For det lyder sådan. Okay. Så nu har vi ingen plads. Nu er vi faktisk to plads tilbage, så vi bringer dem her ned. Som jeg allerede har lavet. Vi tager dem her. Tager den op. Bringer den i. Og ned. Og nu kan vi bare lige skære dem over her. Og der er lige den der tilbage, så vi kan skubbe dem her væk, sætte dem her ind i stedet, tage ud. Og nu hvor vi har fyldt alle dem her ud her, og alle dem ud her, så sætter vi vores midter tilbage. Og nu skal vi til at arbejde på de her. Og der gør vi det præcis det samme, som vi gjorde, da vi på begyndermetoden. Så vi kan sige, okay, den her skal lige herover. Vi kan bringe pladsen herover til. Få den til at flippe. Og jeg skal nok lægge algoritmen til at flippe den nederst. Og I siger, den der det kan passe ind derovre. Og den her, den skal lige være derovre. Sådan der. Okay, og nu har vi to tilbage.
Så okay, så prøv at se. Nu har jeg lært den ninja træ i går. I stedet for at tage den her herover, flip dem her, og tage den her tilbage igen. Så kan vi gøre sådan her. Tag den her over her, tag den over her, og nu er det ens. Og nu kan vi bare lige gøre sådan der. Nå, det kan vi faktisk ikke. Det kunne man kun på de andre lag. Undskyld. Vi tager den her over her. Flipper den. Og tilbage igen. Nu har vi lavet den her. Men så det her. Chancen for, at man ser det her, der ikke kan ske, den er rigtig, rigtig stor, når man laver det her. Fordi man bruger rigtig mange 180 grader drej for det meste. Og der er rigtig mange 180 grader drej i den her algoritme. Og jeg skal nøjes lægge den her algoritme ned i beskrivelsen, så vi ser. Faktisk, jeg kun gør det hurtigt, fordi jeg bare lavede sådan der. Og det var det, de mere avancerede kanter. Vi ses.